det var ligesom et frisk pus til ens arbejdsrutiner herhjemme at komme ud og prøve at opleve noget nyt. Vi har været på Staff Mobility i London på University of Westminster. Vi var derovre i 5 dage, hvor vi var på jobshadowing og fulgte nogle medarbejdere i samme funktion, som vi arbejder i herhjemme. Det bedste var at få lov til at tage afsted og komme ned og se en ny kultur og få lov til at blive inddraget i deres arbejdsopgaver. Jeg synes også, at det bedste ved det var at virkelig forbedre ens engelskkundskaber. Hjemme snakker vi det også, men det man lærer lidt nogle andre gloser, når det også er deres modersmål i England. De var meget positive dernede, og de ville rigtig gerne vide, hvad vi lavede herhjemme i Danmark, hvordan vi gjorde tingene. Så de ville lige så meget gerne lære for os, som vi ville lære for dem af. Jeg synes ikke, der var nogen udfordringer, inden vi tog afsted. Vores internationale koordinator, hun var rigtig god til at hjælpe os igennem og guide os igennem alle dokumenterne og finde en kontaktperson, som vi skulle snakke med dernede. Der er en del papirarbejde alligevel, når man skal på sådan en Staff Mobility. Og der var hun rigtig god til at sætte os ind i tingene. De udfordringer, vi havde, det var selve arbejdsplanen at få den på plads, hvad vi skulle lave de 5 dage. Og vi havde ikke rigtig noget den første dag på programmet, fordi der havde hun ikke tid til os. Så det var på egen hånd, vi ligesom udforskede universitetet. Så det er det, som er det svære ved det der, simpelthen at få planlagt hele ugen, fordi de også skal tage tid ud af deres kalender til os. Personligt, der synes jeg, man får rigtig meget energi ud af at komme afsted og opleve, hvordan de gør et andet sted. At få en masse ny inspiration med hjem. Det var en god oplevelse at komme afsted på Staff Mobility sammen. Jeg synes også, vi lærte at kende hinanden på en anden måde som kollegaer. Så det har vi da også fået en masse personligt ud af og fået et tættere samarbejde, vil jeg sige også. Jeg synes, det er en god ting at give sine medarbejdere den mulighed for at komme ud og få noget inspiration med hjem. Og jeg vil kun opfordre andre til at gøre det samme, for jeg synes, jeg har fået meget ud af det.